Hey, Lars! Lars, are you okay? It was just a prank, bro. Lars! Lars! Vent! Lars! Lars, vent! Lars! Lars, vent! Hvor er han, Lars? Hvad laver du, Lars? Lige siden Larsen fik den der sten i hovedet, så har han ikke været den samme person. Lægerne sagde, at Larsen ville få det bedre efter et stykke tid. Men der er tydeligvis ikke sket nogen fremskridt. Selv i hverdagen er der problemer. Hvad så, Lars? Nu skal vi ind og købe ind. Hvad så, Lars? Det er Lars. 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 Nej. Lars. Lars. Bang! Lars. Bang! Ja, vi er blevet kontaktet af Danmarks Radio, og de har tilbudt os eksperthjælp. Så det skal nok blive sjovt. Jeg ser, Lars! Der kommer han! Det er eksperten. Hej. Så, Hej. du må være Lars. Okay. Hej Lars. Hej. Og du må være Vilfred. Ja, hej. Hej Vilfred. Det ser ud til, at eksperten har styr på det. Så det skal nok gå. Kom så, Lars. Kom så. Lars, vi får bigården nu i 3, og du skal sørge for ikke at kravle op. Lars, nej, fyr. Lars, videre. Kom. Lars! Lars, hvad fanden? Lars! Lars! Kom her! Lars! Ja, det gik jo ikke så godt i starten. Lars, som min rytter. Nej, Lars, stand. Nej, som min rytter. Lars, nej. Lars. Og det blev ikke bedre. Så jeg blev enig med DR, om vi lukker programmet og slipper Lars fri. Lars, det er tid til at sige farvel. Farvel, Lars. Farvel, Lars. Farvel. Farvel, Lars. Har du den? Det tog længere end forventet.